بيت كان فيه طعم هذا تقول لي سيب أن تحقيق سيقول إن من in box at isn't there so as a bit leave the thing fix little screwdriver here some little fixy screwdriver here God, you him.
Der er et liv. Vi ved ikke, hvor længe det skal lave. Så har vi vores batteri her. Jeg ved ikke, hvad det er. Men vi har vist aldrig fundet opladeren til batteriet. Kan I se, batteriet er på. Se. 22,1 ampere. Jeg tror, det skal laves lidt længere.